Jonathan Løvehjerte hed ikke Løvehjerte fra starten. Han hed bare Jonathan Løve. Men så skete der noget, som ændrede det. Alle i byen kunne lide Jonathan. Dengang hed Jonathan som sagt Løve til efternavn, ligesom sin mor og sin lillebror Karl. Jonathan kaldte Karl for Tvebak, bare fordi han elskede tvebakker, sagde han. Så var der den dag, hvor Karl fik at vide, at han snart skulle dø. En af de damer, hans mor syede for at komme til at sige det så højt, at Karl hørte det inden for sin slagbænk. Hvad er det, skorpan? Hvad er der, spørger Jonathan. Er du ledsen? Er du ked af det? Jonathan? Ved du, at jeg skal dø, Jonathan? Ja. Jeg ved det. Ved jeg godt. Kan det forvåre så hemskt? Men kan det virkelig være sandt, at nogen skal dø, inden de er fyldt 10 år? Jamen, jeg tror slet ikke, det er så forfærdeligt, Tvivl. Jeg tror ikke, at det er så hemskt. Men det er da forfærdeligt bare at ligge i jorden og være død. Det er bare det er kun din skal, der ligger i jorden. Du selv flyver bort til et helt andet sted langt væk. Hvorhen? Til Nangijala. Nangijala? Det er et sted hinsides stjernerne. Det er det altid lejrbålenes og eventyrernes tid. Og der oplever man spændende ting fra morgen til aften. Det bliver noget helt andet end at ligge her i sengen og hoste hele tiden. I Nangijala bliver du rask og stærk. I Nangijala bliver du frisk og stærk. Sørger på sjøen, du ljuva, kanskje en kveld. Flyger en snøhvit duva hjem til ditt kjell. Gå til ditt fönster, ljuva, min kjellige kjell. Som for en stund vil vila. Deres mor synger en sang om, at når man dør, bliver sjælen til en snehvid due, der kan flyve, hvorhen den vil. Hør det, Tvebak? Du kommer måske også flyvende til mig en aften, fra Kirsebærdalen i Nangijala. Og så sidder du der i vinduet som en snehvid due. Jonathan kommer med honningvand. Det hjælper mod hosten. Jonathan, jeg er red. Jeg er bange, siger Tvebak. Det kommer til Nangijala. Jeg vil ikke til Nangijala. Jeg vil blive her hos dig. Jamen, jeg kommer jo også, siger Jonathan. En gang. Så småningom, ja. En gang. Du kan jo leve til, du bliver 90 år. Skal jeg gå og vente på dig, til du bliver 90 år? Jeg vil vente på dig, til du bliver 90 år. Jamen, 90 år er kun som cirka 2 dage hos dig, siger Jonathan. Så det er bare ungefær som 2 dage hos dig? Og 2 dage, det kan du vel klare alene. Jeg mener, 2 dage kan du vel stå ud ensam. Du kan klatre i træer og lave bål og fisk i åen. Gør op en lägereld. Sitte nede ved åen og meta. Og så, lige når du får en stor abborre på krogen, så kommer jeg flyvende. Men tænk, hvor godt det ville være, hvis du kom først. Og det var dig, der sad og fiskede, og mig, der kom flyvende. Det var jeg, som kom flygande. Men tænk, hvis jeg skal leve her på jorden uden min tvebak, siger Jonathan.
Måske i 90 år. Det år kanskje. Men det kom nu ikke til at gå sådan, som Carl og Jonathan troede. Det var Jonathan, der kom først til Nangiana. Jonathan sprang ud af flammerne med Carl på ryggen. Og Carl klarede det. Men ikke Jonathan. Kære Jonathan Leon. Da Jonathan blev begravet, holdt hans lærerinde en tale med graven. Hun sagde, at han burde have heddet Løvehjerte, ligesom den modige engelske konge, Richard Løvehjerte. Carl var for syg til at være med til begravelsen, men han blev glad, da han hørte, at lærerinden kaldte Jonathan for Løvehjerte. Men Carl kunne ikke lade være med at være bange. For tænk, hvis nu der slet ikke fandtes noget Nangiana. Tænk, hvis Nangiana bare var noget, Jonathan havde fundet på. Kommer flyvende fra Nangiana og sidder der som en snehvid due i vinduet. Så var det altså sandt, det med Nangiana. I Nangiola. Og Kirsebærdalen. Så sidder Jonathan nok nede ved floden og fisker, når jeg kommer, tænker Tvibak. Nej, så er jeg ikke bange mere. Hils i Nangiala. Jeg kommer snart.
Se, jeg kan svømme. Ja, selvfølgelig, siger Jonathan. Du er jo i Nangijala nu. Vi er kaniner, siger Carl. Hvor er de fine. Jonathan! Må jeg tage dem ud og lege med dem, spørger han. Titta! Men så opdager han, at de også har heste. Hvor fine de er. De hedder Grim og Fjala, siger Jonathan. Gæt, hvad for en, der er din? Men jeg kan jo ikke ride, siger Carl. Kunne du måske ikke svømme? Jo, men man kan jo ride også, da. Ja, så kan du også ride. Carl gætter på den hvide af hans. Men det er ikke rigtigt. Grim er Jonathans. Fjala er Carls. Min hest.